Jamen, jeg vil lige lave en film af haven nu, her sidst i juni, og her har jeg nogle pudderkvastvalmuer, jeg synes, de er rigtig flotte. Og så nede bagved har jeg nogle, der hedder løvemund, og det er bare nogle, der kommer af sig selv. Ja, jeg ved ikke. Det er både en haveplante, en stavle, men det er også en slags vild plante, der vokser rigtig mange steder. Jeg har tit prøvet at slå den, tage den væk som ukrudt, men den kommer igen hvert år. Og i år har jeg så ladet den stå, fordi jeg synes egentlig, den er ret flot. Så. Mm-hmm. Det samme kan man sige om pudderkvastvalmuerne. Der tager jeg bare sådan en enkelt kapsel, når de er blevet helt brune. Og så strør jeg lidt af frøene rundt omkring, og så har man de her flotte, hvad hedder det, valmuer året efter. Og så er der jo peonerne, der er blomstret af. Og så er der sommerfuglebusken, der ikke står i blomst endnu. Så har jeg en klatterrose, der kun har sat én blomst indtil videre. Og så har jeg den her rose, der hedder Riberhus, og den, ja, den dufter ikke af ost. Den har simpelthen den bedste, fineste rosenduft. Den dufter så godt. Men den er blevet så stor, så jeg bliver nødt til at flytte de roser, jeg har omkring den. Fordi den kommer simpelthen til at tage al pladsen her. Så har jeg en lille opstammet rose. Og en anden rose, dem skal jeg så have flyttet, så de får mere plads. Den har skygget den her rose ihjel. Eller ikke ihjel, fordi den kommer igen, men den kunne ikke få lys nok, så den er visnet hen, og så er den skudt nedefra. Så den skal også have flyttet. Så har jeg mine lavendler. Og mine tigerliljer, som jeg ikke er så glad for. Og de høje her, det er også liljer, dem bliver jeg rigtig glad for de bliver lyserøde, og de bliver rigtig flotte. Og så har jeg en rigtig, rigtig stor hortensia herovre bagved. Den er ikke sprunget helt ud endnu. Den var egentlig lyserød, men nu er den blevet hvid. Men det gør ikke noget, for jeg kan godt lide de lyse farver. Jeg prøver at holde haven i lyse farver. Hvide og lyserøde nuancer. Det er også derfor, jeg gerne vil have tigerliljen væk. Men her kan man se nogle af de lange skud, som den her Riberhus rose sætter ud. Det er bare helt vildt. Og jeg er nødt til at prøve at sætte mig ind i, hvordan jeg klipper sådan en rose, så den bliver pæn. Den må gerne være stor og fyldig, men det skulle også gerne give lidt mening. Den her kommer så også med fine hvide blomster. Snart. Så jeg nænder ikke at flytte den nu, mens den blomstrer. Det må jeg gøre her til efteråret. Og så er der sådan set ikke rigtig noget. Jo, klimatisen i baggrunden. Og så har jeg sat en lille klimatis hernede. Men den ved jeg ikke, om den får lys nok. Og den vil jeg så gerne have, at den
kommer til at vokse op af stolpen her. Så har jeg flyttet fuglefoderbrættet og fuglebadet, eller jeg ved ikke, hvad det hedder, et fuglebad, et fuglevand. Så. Hej Sara. Kom du der? Så har jeg så fuchsia i amplerne. Jeg plejer altså at have petunia, men i år har jeg fuchsia. De kræver ikke så meget vand, og så er de rigtig kønne. Jeg skal lige skygge. Ikke så meget af mine krukker. Jeg har en... jeg ved egentlig ikke, jo, en nerie, tror jeg det er. En nerie eller en dahlia. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er en nerie. Og det er så meningen, den bare skal stå herude i sommeren, og så skal jeg have den ind til vinter. Fordi det skulle være en utrolig smuk stueplante. Den får sådan nogle lyserøde, rosenagtige blomster. Jeg har haft en af dem, men den gik desværre ud. Så det var lidt af min lille have. Terrassen er ikke noget at råbe hurra for. Sådan er det. Jeg har tænkt på, at de roser skal flytte. Jeg skal have dem her. På det her sted. Så det bliver noget kønt at kigge på, når jeg sidder på terrassen. Men sådan er det med en have. Den kan man hele tiden lave om på. Og det skal man også. Men efterhånden synes jeg, at den er ret pæn. Jeg er blevet ret glad for den. Slut for nu.